Danmark. En udskældning på en kærlig måde. Jeg tror, Bosse kommer den, at præstens kone står på hænder for sin bror. Ingen ved, hvad fanden det betyder. Men så byt med det. Det fyldte linjen ud, og så kørte vi ellers derudad. Og det er et vanvittigt populært nummer, når vi er ude at spille. Og så sent som i forgårs, når vi når til de varme lande, så stopper vi. Fordi vi vil helst ikke sige det. Og så skriger publikum. Er noget lort! Rejs til Danmark, det er billigt, det er smukt.